Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra Billy B. Her vil fat på en rigtig, rigtig smart slip-on, lavet i mørkeblå ruskind og med den store sølvkæde på herude foran. Den rummer godt, da pløsen går højt op her, så hvis man har en bred og høj brist, så sidder den her altså super godt fast. Der er skinfor indvendigt og dejlige bløde skinsåler i bunden. Den har fået et dobbelt plateau hernede under, så det er rent gummi at gå på, dejligt blødt og lækker, og så har den fået en bølget kant over. Har lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.